Hej så, det er Wi-Fi på SK. Jeg sidder sammen med Markus, Oliver og Frederik, faktisk med alle sammen. Ja. I siger lige hej. Og ja, hej. det er så mig, der snakker. Så. Ja, hvem er mig? Hvem er... Det er mig! Ja, hvem er mig? Ja, det her det bliver en opdateringsvideo på, hvorfor det er, at vi ikke har lavet så mange videoer. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er mig, der snakker lige nu, men ja. Ja, nok fordi det er dig, der begyndte at snakke. Ja, det er det nok derfor, men ja, grunden til, at vi ikke har lavet så mange videoer her på det seneste, det er nok fordi, at vi ikke har haft så meget tid til det, og vi ikke havde den rigtig vidst, hvad vi skulle lave, men Altså, grunden til, at jeg ikke kan få lavet videoer med mik, den er pisse dårlig. Det kan godt være, den ikke lyder så dårlig lige nu, men når jeg selv filmer, så er den bare lidt lort. Så er den bare fucked up, ja. Ja, okay, det er sådan ved Markus, så han kan næsten ikke filme. Han kan godt filme med nogen, men han kan ikke selv optage, så ja, der er sgu nogle problemer, og jeg har længe gået og tænkt over, hvad fuck der jeg skal optage, så I må også gerne komme med idéer, hvis I har nogle idéer. Men mig og Frederik, vi regner med at lave sådan en Team Fortress 2 Let's Play, ikke også, Frederik? Ja, det lavede vi også på Netherboys. Ja, og mig og Frederik, vi overvejer at lave en mindset. Det er det der Daisy by Minecraft. Ja, Oliver, jeg ved ikke lige med ham, vi finder sgu nok på noget, så ja, I må undskylde for, at og vi kan også lave en special, måske snart, med Survivors. Ja, hvis der sker noget specielt. Så laver vi Survivors. Okay, ja, så Og med specielt mener vi ikke, at jeg bliver gravid og alt det. What? Fordi vi har rundet okay, hold kæft. Okay, hallo, gå tilbage til pointen her, seriøst. Så okay, ja, så I må undskylde for, at vi har været inaktive, og ja, jeg håber, der kommer en masse video op, fordi vi regner med, at vi kan få lavet nogle videoer op. Og så også lige en ting, at vi er master for ny intro af Niklas. Daygamers.dk, link til hans kanal i beskrivelsen, det må jeg også meget gerne tjekke ud. Så vil han i hvert fald blive meget glad, og så er det lige sop ham. Ja. Så ja, vi ses, tak hej. Først lige meget. Men ja, på den her video her, der var den gamle, nej, der er sgu ingen intro på. Følelse. Så ja, vi ses, Kisse, hej sammen. Hej. Hej. Hej hej.